Jeg var på kontanthjælp. Jeg havde haft en lang periode med sygemelding for stress, og det der med uddannelse havde aldrig rigtig, det havde jeg aldrig rigtig fået fat i og ligesom fået gjort noget ved. Så jeg følte, det var på tide, at der skulle til at ske noget. Jeg blev jo opmærksom på Jonas via Springbræt, der henvendte sig til mig og spurgte, om vi kunne tænke os at have sådan en ung mand gående. Og der må jeg dog indrømme, at jeg siger, hvad er det nu for en type ung mand? Skal jeg ud i en der har narkotikaproblemer? Skal jeg ud i nogen, der ikke kan møde til tiden? Hvad skal jeg ud i? Det var jeg endnu ikke noget som helst. På det tidspunkt, hvor jeg kom ud i Helbrand og gik på skole, der var der jo altså stort set ikke noget arbejde til nogle unge mennesker, eller praktikpladser for den sags skyld. Så jeg havde også sådan lidt i hovedet, at der er ikke nogen praktikplads til mig. Og jeg havde ikke rigtig regnet med det. Men stor cadeau til Springbræt for at få mig introduceret her i virksomheden. Vi giver den her unge mand en chance. Og så siger vi til ham, at du får 3 måneder, Jonas. Vis os, at du gerne vil arbejde. Vis os, at det er noget, du gider. Så vil vi også gerne hjælpe dig. Og jeg er super glad for, at han viste mig den tillid og tog mig ind i varmen og gav mig chancen for at vise, hvad jeg dur til. For det er første gang, vi prøver at have et ung menneske med den slags udfordringer. Vi er meget positive over det. Vi er meget, vi er meget positivt overrasket over den indstilling, et ung menneske har. Selvom han måske har haft det svært til at starte med. Hvor han kommer på teknisk skole, og vi er i sådan en lille bitte smule nervøse, for jeg kan godt mærke på Jonas, her der er han på usikker grund. Og jeg prøver efter bedste evne at give ham de her værktøjer, der nu skal til den tekniske skole. Og jeg tror, vi ringer sammen. I hvert fald 1 gang om ugen, mens han er på skole. Og alligevel så kommer manden jo hjem med et flot titel i karakter. Og det er vi stolte af som virksomhed. Så det hjælper altså at snakke med de unge mennesker. Tony er en flink fyr, en godmodig fyr. Og man kan altid komme til ham og spørge, hvis der er noget, man er i tvivl om. Jamen, der er ingen tvivl om, at det første års tid, jamen, der koster nogle ressourcer på vores konto. Men jeg er sikker på, at i de næste 2 år, hvor vi nu har Jonas, der er sikker på, at han skal nok få betalt tilbage. Fordi den indstilling, han har, den oplæring, han har fået, jeg er helt sikker på, at vores investering, den har været god. De har meget at lære mig, og der er, altså, fremtiden ser spændende ud, synes jeg.